kan lige løfte sådan en regnorm, så kaste den rundt og så spise den der, og det ser jo rigtig sjovt ud. Hans Henrik har fået en god idé. Egentlig dyrker han økologisk korn, men havde brug for gødning fra økologiske dyr. Hans Henrik havde ikke lyst til at bygge en stald og en gyllesang. I stedet har han bygget en letvægtstald i parcelhusstørrelse, som kører på larvefødder og flytter grisene og deres gødning rundt på markerne. Planen er, at vi skal køre rundt på alle vores marker med dem her hele året rundt. Det er den ene ting, og den anden ting det er, at grisen den skal have den glade velfærd ved at udnytte sine naturlige instinkter i at grave efter en regnorm og rødder i jorden. Det er andet år, Hans Henrik har økogrise trillende rundt på sine marker. De bliver flyttet 2 gange om dagen, og det første år fandt de selv 13% af deres foder. Lige når de er flyttet, så starter de med at plukke alle kløveren fra blomster, og derefter så går de lige stille i jorden, og så efter 5 minutter, så begynder de at grave. 2 måneder senere nærmer grisene sig slagtealderen. Det er svært at have noget styre på, for inden vi har den totale e-kontrol, når vi er færdige, ikke også? Men jeg tror, vi lægger over de 13%, vi gjorde sidste gang. Ja, vi ved, hvad græs det indeholder. Vi ved også nogenlunde, hvad, hvor meget græs en gris den kan omsætte. Men hvad der er i regnorm og rødder, det ved vi ingenting om. Så det er et totalt nyt område, det der. Det er jo skidespændende, hvordan det virker ned i en grisemave. Selve stallen er 100 kvadratmeter. Tilpas lille til, at grisene æder og sover, men ikke skider indenfor. Et lille hyggeligt rum, hvor vi så har tilsat gardineren på siden med en klimacomputer for at styre, så vi altid har det bedst mulige tænkelige klima ind til grisene at sove på. Den har ikke været under 13 grader i vinter derinde, så den er altså godt isoleret. Det, der er meget vigtigt, som vi siger, det er, at hvis vi giver den for meget plads herinde, så begynder de at gøde. Og det vil sige, at i starten her, så har vi så lukket fra, sådan at de ikke har al pladsen, og så når grisen bliver noget større, så får de så hele huset med plads, sådan at vi udnytter hele rummet på den måde der. For Hans Henrik, som økologisk planteavler, er det en bedre forretning at lade grisene vokse på kløvergræsmarkerne i sædskiftet, end at sælge græsset til en kvægproducent. Så på min måde at regne det ud, så sætter jeg det her ud til 0 kroner, og så det kommer grisen til gode. I den stækningsprøve, det er måske ikke helt fair, fordi at det her det kan sælges. Men modsat, der er så meget større potentiale i at sælge det til grisen end til kvægmanden. Fordi det er noget helt, helt andet. Du skal tænke på, at der er ingen bjergningsomkostninger, der er ingen udgifter med at ordne det jord her. Og det er også derfor, vi kunne godt tænke os at få en lille afgrøde af nogle sukkerroer, som var med, fordi så kunne du virkelig, de ville ryge direkte ned i grisens mave til fuld afregning. Derfor afprøver Hans Henrik sammen med Aarhus Universitet nu et system, hvor en fjerdedel af grisenes areal er dækket af en anden afgrøde end græs, blandt andet sukkerroer. Det vi prøver her, det er at sige, at vi har 9 meter græs og så 3 meter anden afgrøde, supplerende afgrøde, så grisen ikke får 12 meter af hovedafgrøden. Så de forenheder, der er i de 4 spor her, det er lavet ud til, at det passer til de der 20%, som vi tror, grisen kan afsætte normalt. Og det er henholdsvis en radise her først, og så er der så sukkerroer, og så er der jordskokker, og så er der så kartofler sidst over. I en god sukkerroemark, der er 3 gange så mange forenheder, som der er i en kornmark. Og det vil jo så sige, at vi kan fede 3 gange så mange grise op på en hektar roer, som vi kan på en hektar korn. Og det er jo i alles interesse, hvis det kan lade sig gøre, så er vi fri for, altså så holder vi mest hjemme på ejendommen. Hen over sommeren har Hans Henrik løbende sået efterafgrøder i de baner, hvor grisene og deres stald har kørt. Se, her har vi lige så, ikke? Det er jo radiser, altså reddikker og solsækker og noget græsfrø og vækker. Her kan vi jo så begynde at ane, at de begynder at komme op. Altså her det bliver fuldstændig lukket til af efterafgrøder, inden der går ret lang tid det her. Så, og der er jo også masser at leve af i jorden, så det giver jo rigtig god mening, og det er jo en fed fornemmelse. Altså, det er jo sådan set planteavlen. Det er jo derfor, vi har grisene, ikke? Altså, så det er jo det her, der er det. Ved siden af det andet, så er det her altså også det sjove, ikke? Og her kan vi jo så se, hvad resultatet, hvordan det kan komme til at se ud, ikke? Altså i min verden, så må der gerne stå sådan et tæppe til vinter, når vi kommer op i den her højde, hvor der bare er en masse frodige ting, vi kan pløje ned som til næste forår, sådan at der er en kæmpe, altså alle de reserver, der er i jorden, de bliver gemt til næste kornafgrøde, som vi overhovedet ikke skal gøde den mark til næste år. Alle smågrisene kommer fra en anden økologisk gård i nærheden, hvor de begynder deres liv under lignende forhold. Sammen med solen, ude på marken, i en flytbar stand. De er vant til at spise kløver hele deres liv, eller gå på en græsmark hele deres liv. Og det er bare det, at man skifter om, og så de kommer væk fra det. Det duer ikke. Det skal være fuldlejen hele vejen igennem. Og det er derfor, at det er så fint, Thomas han er startet op, og vi kan få hele linjen kørt hele vejen igennem. Grisene trives, vokser og kvitterer tilsyneladende for de frie forhold.
det vi har oplevet her i hele 2017, det er, at vi har ikke leveret en eneste gris til dag, og der har været en, der har fået penicillin, som, fordi den her tykben, da den kom, ikke? For ellers har der ikke været nogen behandling overhovedet. Det lader til, at grisene selv finder de mikronæringsstoffer, de har brug for i jorden. Der er ingen overhovedet været nogen tegn på, at de har manglet noget af den kaliber der, så reglerne det er jo sådan, at du skal kan bevise, at der er en problemstilling, inden du må putte zink i foder, så det kommer vi nok aldrig til at kan bevise, at vi har. I 2017 blev Hans Henrik af sine kolleger i Økologisk Landsforening kåret som årets økologiske håndværker i kategorien Ekstraordinær Dyrevelfærd.